Det står så, ska det vara så? Hasse Andersson och Kvinnaböskeband, fast på danska. Änglahund. Men igen, der kan man se, at I tager alt for os danskere. For han, som har gjort den her låt, han hedder Teddy Edelman. Først vil jeg takke Autopartner for det her arrangement. Har været fantastisk. Så vil jeg sige, at vi har en lampe, som er gået søndag i bilen, som vi skal have fikset. Om vi kan booke en tid, kanskje i morgen, der har vi ledige. Ja. Men jeg börjar med en liten låt. På en markedsplads, hvor jeg var færdig med at spille, stod jeg trist og slappet af ved scenen og slappet af. Da jeg hørte nogen mumle ganske stille, og en mand med en lille hund så på mig og sagde: Hej du spillemand, vil du sige mig med det samme? Og hvad er det for jeg mener med det ord? Når vor herre slukker livets flamme, og man skal frede denne jord, må man tage hunde med sig ind i himlen. Den er sød og den har været min bedste ven. Den er klog og fin og har lige været i bad. Hvis du må, du spiller vand, så bliver jeg glad. Ja, Anna Olesen! Oj! Men nu kommer den låt, som jeg elsker mest, og jeg tykker, alle skal synge med på den. Det er vores vinderlåt. For jeg har været her næsten et år nu, og jeg siger absolut ikke, hvad du siger. Men kanskje nu, at vi kan finde ud af, hvem skal synge. Jeg tykker, Fimpe, du har været her længere. Nej, det skal hele låten skal. Härligt! Oj! Vinnarlåten! Oj, vad ni hade rutin på den. Tack så hjärtligt! Vi applåderar ner hela gänget! Åtvidabergs FF! Inte bara ett fotbollslag, utan också en artist.